Hej, skytte! Rigtig glædelig jul og godt nytår! Ho, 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 ho! Så blev det december måned, og jeg ved, at du er rigtig spændt på at se, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Den her video, den er til skytte, sol, måne og ascendant, og jeg vil altid anbefale at se dit måne og ascendant-tegn, også fordi nogle måneder, der vil det altså resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Ved du ikke, hvad du er i ascendant og månetegn, så læs teksten herunder. Der finder du alle de websites, som jeg har linket til, som kan bringe dig videre i den søgen. Og der står der altså også nogle danske artikler i forhold til, hvor du kan læse noget mere om de forskellige tegn. Når det så er sagt, så vil jeg også bede dig om at klikke på abonnere hernede i hjørnet, for så får du altså en besked, når der er i luften med en ny video, og så er du altid med, når det omhandler dit horoskop. Lad os komme i gang, skytte. Okay. Det har sgu været lidt en barsk periode for dig. Og når jeg siger har været, så har det været en barsk periode. De 10 stave. Nu kan du endelig smide den her rygsæk, den her bekymring, det der tynger dig. Du føler dig ikke helt retfærdigt behandlet. Du føler i hvert fald, der er, altså, hvorfor er det hele tiden sker for mig? Hvorfor er det, at jeg bliver ved med at støde på den her udfordring igen og igen? Og hvad skal der til for, at jeg ikke hele tiden ender i den samme suppedags? Jamen, det er der råd for, kære skytte. Det er der råd for. Men det vigtigste er, at du lærer at tage dig selv seriøst og råbe op noget før. Det er ligesom om, at når det omhandler dig selv, din egen etik og moral over for dit inderste, så er det ligesom om, så det er pyt, altså bare jok hen over mig, eller bare opføre dig, som du nu har lyst til over for mig. Jeg skal nok klare mig. Samtidig med, at du bare er så omfavnende og så beskyttende over for dit nærmiljø. Og det fungerer ikke. Det bliver man syg af, når man opfører sig på den måde. Og det er ligesom om, at det er også ved at gå op for dig. Der er noget sorteringsarbejde her. Hvis du kigger på stavenes page en gang til, så læg lige mærke til det smykke, han har omkring halsen. Det er en sol. Solen vil lyse op herindefra, fra dit inderste, når du bliver bedre til at sige tingene højt. Når man siger tingene højt, så skaber man også en bevidsthed kognitivt omkring den situation, man befinder sig i. Men når man siger tingene højt, så er det også lidt nemmere at få hjælp undervejs. Måske noget råd, noget vejledning. Men når man siger tingene højt, så skaber man også en bevidsthed omkring, det er sgu ikke okay, det jeg udsætter mig selv for. Så når det så ligesom er sagt, så ser jeg altså, at ved at du bliver bedre til at sige tingene højt, så stopper den her konflikt også, og så er det, at du får lov at blomstre igen. Åne dig. Og kunne få lov at sige, jeg er skytte, og jeg har fandme også ret til at være her. Ja, du har. Du har mere end ret til at være her. Og det, der i virkeligheden er rigtig meget fokus, det er kærligheden. Det er kærligheden til dig selv. Det er kærligheden til skytten, der er i fokus her. Du har sgu glemt dig selv. Og kan du sidde og genkende til det her, og alligevel føle, du sidder fast, så er det helt naturligt. Fordi når den hængte mand, han dukker op, så er det den her følelse af, der er sgu noget, vi ikke rigtig vil lære. Eller det kan godt være, at vi ved, vi ved godt, hvad der skal til, men vi vil ikke gøre det. Vi vil ikke lytte til det. Vi,
Vi vil ikke tage ved lære af vores fejl. Nej, så havner vi i den hængte mand. For så bliver vi tvunget til at lære. Så er det, vi falder på røv og albuer. Rent ud sagt. Men den hængte mand, han ligger altså på din fortidsposition. Så jeg ser altså, du har lært din lektie. Du har lært den. Og når jeg går ind og kigger på dit tema. Dit tema, det er to stave. Og stave, det er vores drømme. Det er alt det grundlæggende. Det er det, jeg kalder Maslows behovspyramide, når vi ender at tale om stavene, fordi det er alt det grundlæggende. Og vi er nødt til at have dækket vores fysiske behov, inden at vi kan træde højere op på den her rangliste. Så vi er nødt til at få noget god mad. Vi er nødt til at få noget søvn og noget hvile. Vi er nødt til at kunne gå på toilettet. Alle de her ting, det er vi nødt til først. Inden vi ligesom kan rykke efter, hvad er det for nogle mønstre, vi arbejder med? Hvad er det for nogle handlesystemer? Hvad er det for nogle overbevisninger, vi rent menneskeligt har? Og det er her, vi ender at prikke lidt i skyttens energi for december måned. Fordi skytten står med den her globus. Og nu er det en mand, der er på kortet, så nu taler jeg om det her, som var det en mand. Og han står og kigger på den her globus for at finde ud af, hvem er jeg? Hvad fortjener jeg? Hvad mener jeg, at jeg er værd? Og hvad skal der til? Hvad skal der til for, et, at jeg kan blive bedre til at elske mig selv, men også så jeg får et ordentligt parforhold, så jeg ender i de rigtige relationer, også venskaber, familie. Det er i fokus for skytten i december måned. Og nu er tiden ikke til at hvile længere. Tiden er til handling. Du har brug for at komme ud og mingle. Du har brug for at komme ud og opleve verden, og det kan godt være lidt svært her i de her coronatider. Men jeg ser rent faktisk en øget energimængde, som du, kære skytte, bliver bedre til at elske dig. What's not to like? What's not to like? Når jeg går videre, så får du månekortet. Og ofte får jeg den her, altså, ofte er månekortet ret barsk. For det tvinger os til at se og belyse episoder i vores liv, som vi måske ikke altid er klar til at se. Men det jeg oplever. Du har trådt vande så mange gange. Du har været i den her følelsesmæssige situation så mange gange. Så du er sådan rimelig rystet til at se line i skabet i øjnene. Så det er lidt det her billede af, at nu har skytten fandme taget boksehandsker på, og nu er du klar til at gøre op mod din egen indre dæmoner. Og hvad er så udfordringen under den her proces? For det første, den ene udfordring er tiden. Det er ligesom om, at du ikke har tid nok. Der er ikke nok timer på døgnet til alt det, du gerne vil udrette. Og der har jeg altså lyst til at sige til dig, kære skytte, som generelt godt kan lide, at tingene går stærkt. Ro på. Ro på. Rom blev ikke bygget på en dag. Og hele den her proces, som du gennemlever, og, altså, det har været sådan et begivenrigs år, hvis ellers jeg kunne styde det, når nu min tunge den slår knuder. Det har været sådan et begivenheds år for skytten. Og du har gennemgået sådan en smuk forvandling og transformation. Og det er bare sådan, det tager tid, når man er i gang med at foretage ændringer. Mønternes ridder, han kommer og planter. Han sår, det er bondemanden. Ham som, sår hans frø. Og så må han ellers vente på, at hans afgrøder bliver klar til, at han kan høste dem.
hjem. Og det er der, du er, kære skytte. Så giv dig lige lidt kærlighed. Gå ud og kram dig selv. Kast de her smukke, dejlige arme, som du har rundt om dig selv, mens du kigger dig selv i spejlet og siger, skytte, jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Sig det. Du fortjener det. Og gør det gerne hver gang, at du passerer et spejl. Og det kan godt være, at det virker fjollet udefra. Det er ligegyldigt. Du fortjener det. Det der er interessant, det er, når jeg går ned og kigger på dit underbevidsthedsplan, så er du også hoppet ud af din skal igen. Du er ligesom klar til at mingle, du er klar til at socialisere dig, du er klar til at forny og få øje på. Og generelt er du bare i et rigtig godt sted, hvor du er mere balanceret. Der skal ikke så meget til. Der skal meget til efterhånden for at få dig ud af psykisk balance. Og jo mere du ligesom tager hånd om den her indre konflikt, som der kan opstå i dit inderste, jo mere vil du kunne se noget nyt afspejle sig i dit liv, som kommer til at spire. Når jeg går ind og trækker et godt råd til dig, så får du kortet overgiv dig, lad det ske, smil. Overgiv dig, lad det ske, smil. Så slip din hensynsbetændelse og kast dig ud i noget nyt. Du får også kortet at gå fremad, gør dig klar til positiv forandring. Og der har vi isdronningen, der sidder isbjørn, tror jeg det var. Og prøv at se en fart, de er på. De er altså på vej fremad. Så du er altså ved at gå fra kulden, fra mørken, fra det dystre, destruktive, depressive, den dårlige adfærd mod forandring, mod opvågning og opblomstring. Du får også kortet originalitet, være din egen frontløber. Yes, det er nemlig. Now we fucking talking. Prøv lige at se her. Det er lige præcis det, der sker. Ej, det er vist bedre at vente dem sådan her. Du går herfra, herover til. Du går fra at være lidt i stillstand, lidt i kulden, være handlingslammet. Du går fra at være handlingslammet til frit at kunne bevæge dig igen. Og hvad så? Jamen, englene siger, kærligheden vinder. Og hvad er der for en kærlighed? Måske der er kærlighed til en anden partner. Men jeg ser altså, kærligheden her, det er til dig, skytte. Det er dig, kærligheden er til. Så forbered dig på de forandringer, som din adfærd kommer til at føre med. Og måske i virkeligheden får du kottet nogle bånd, der ikke tjener dit højeste bedste længere i december måned. Men jeg ser altså, det er en god transformation, der er tale om her. Jeg har trukket to gode råd fra Tromborg til Rot-serie, og det første kort, du får, det er døden. Og det er Johnny Tromborg, der selv har tegnet dem, og de er altså bare så fine. Du kan finde et link til deres hjemmeside herunder. Noget i dit liv er slut. Nu står du med et ben. Du står med et ben i hver lejr. Fortiden og fremtidens. Døden bringer forvandling. Det gode råd. Vær god til at rydde ud og give plads til noget nyt. Så mit spørgsmål til dig, kære skytte. Hvad er det nye, der skal være plads til? Hvad er det, du skal have muet ud? Hvad er det for nogle skeletter i skabet, som ikke skal være der længere? Det er kun dig, der ved det. Og så får du kortet Judgment.
Og det er sådan, når judgment dukker op, så er det ofte det her med, at vi kan være vores egen værste dommer. Den her martyr over for os selv, der siger, jamen jeg gør det heller ikke godt nok. Og det jeg kunne godt have præsteret bedre, eller alle de her bebrejdelser. Stop. Stop dig selv. Det er slut. Det er slut med at bebrejde dig selv. Og det er i øvrigt også slut med at have den her tunge ballast. Det her store pres på dine skuldre. Men Tromborg, han fortæller dig. Springet. Genfødsel til noget nyt. Altså, du kan slet ikke undgå den forandring, der er ved at ske. En stor omvæltning er ved at indtræffe i dit liv. Kast dig ud i det. Tag udfordringen op og mærk, at alt bliver nyt og spændende. Det gode råd. Tag springet. Tag springet, skytten. Altså, nu er det også snart nytår. Så skal vi også springe ind i et nyt år. Lad det være de sidste ord for december måned. Jeg vil ønske dig og din familie et rigtig godt nytår. Tusind tak, fordi du har fulgt mig hele året. Tak, fordi du deler, liker og kommenterer mine videoer. Det gør mig bare så glad. Smid an i en kommentar. Fortæl mig, hvordan den her video resonerede på dig. Bestil en læsning, hvis du ønsker det. Og ellers, så ses vi i det nye år. Kan du have det rigtig godt. Hej!